Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. Som I nok kan se i titlen, så skal vi i dag dykke ned i forskellige gaming facts. Jeg spiller rigtig, rigtig meget computer, og hele mit liv involverer faktisk min computer, og jeg laver ikke andet end at spille computer. Og jeg kunne godt tænke mig at vide noget mere omkring gaming og alle mulige sjove, finurlige facts, som man måske godt kunne blive lidt overrasket over. Og her i går, der sad jeg faktisk og tænkte på, hvorfor hedder Fortnite egentlig Fortnite. Og derfor spurgte jeg Google, som vi altid gør, når det er, at vi mangler svar på noget. Og jeg fandt faktisk ud af nogle ret sjove ting. Og derfor tænker jeg, hvorfor ikke dele det med jer? For der er sikkert mange af jer derude, der også tænker, hvorfor hedder Fortnite egentlig Fortnite? Jeg kom derfor på ideen om, at vi i dag skulle dykke ned i nogle sjove gaming facts. Og jeg har altså fundet nogle rigtig, rigtig sjove og finurlige facts, som jeg virkelig glæder mig til at dele med jer. Men lad os egentlig bare finde ud af, hvorfor hedder Fortnite egentlig Fortnite. Vi alle kender spillet Fortnite. Det er det spil, der tog verden med storm. Og med 250 millioner spillere registreret, så kan vi sige, at det er en af de største spil i verdenen. Men jeg tror, mange af os stiller spørgsmålet, hvordan kom de egentlig frem med navnet Fortnite? Og det skal jeg fortælle jer. Ideen med Fortnite var at lave et spil, hvor man skulle bygge et fort og beskytte dette fort imod zombier. Det er det, vi i dag kender som Save the World. Fort står derfor for Fortitude, Offense, Resistance and Tech. På dansk betyder det styrke, angreb, modstand og teknik. I den originale idé til Fortnite vil de her zombier angribe om natten, og derfor Fort Night. Dog hedder Fortnite ikke Fortnite, som vi vil på dansk oversætte til Fortnat, fordi Fortnite allerede er et ord. Fortnite er nemlig en gammel engelsk talemåde for 14 nætter. Man går derfor ud fra, at Epic Games valgte at lave navnet om til det, vi i dag kender som Fortnite. En sjov lille ekstra detalje til alle jer derude, som også er en lille bitte smule creepy, det er, at i starten, da Fortnite kom ud, der blev der afholdt et 14-dage survival event, som overraskende nok passer til den gamle talemåde Fortnite. Det er egentlig ret sjovt. I år 2007 udgav Ubisoft spillet Assassin's Creed. Det er et spil, mange af jer kender til, og i hvert fald også har spillet. Jeg har selv spillet det rigtig, rigtig meget, og jeg synes personligt, det er et skide fedt spil. Men vidste I, at spillet faktisk originalt skulle have heddet Prince of Persia Assassins, og historien i spillet egentlig skulle omhandle en kvindelig assassin, som havde til opgave at beskytte prinsen af Jerusalem? Det vidste jeg i hvert fald ikke, og det kom som en overraskelse. Men efter et års udvikling valgte Ubisoft faktisk at afvise ideen om en kvindelig assassin, fordi de ikke fokuserede nok på prinsen. Spillet var derfor ændret til det originale Assassin's Creed, som vi alle sammen kender og elsker i dag. Den næste fact, jeg har til jer, kommer nok som lidt af en overraskelse. Jeg må nok ærligt indrømme at sige, at jeg var ved at falde ned af stolen, da det var, at jeg læste det her. Vi kender alle den her søde lille blå figur, som vi ser på billedet. Vi kender ham både fra bøger, spil og film. Det er nemlig Sonic the Hedgehog. Men vidste du, at kroppen faktisk har et gen, som hedder Sonic Hedgehog? Vildt, ikke? Sonic Hedgehog, som på dansk hedder Sonic Pindsvin, er et gen, der adskiller din højre hjerne fra venstre og bestemmer, at du har to øjne, som kaldes Sonic Pindsvin. Genets symbol er SSH. Vi har også to andre gener ved navnet Desert Hedgehog og Indian Hedgehog, som faktisk er to rigtige pindsvinarter. Men hvorfor hedder det ene gen så Sonic Hedgehog? Det skal jeg fortælle jer. En engelsk læge ved navn Robert Riddle fik inspiration fra hans 6-årige datter, som læste en bog med Sonic the Hedgehog. Og derfor opkaldte han genet efter den velkendte figur. Genet har også en sjov form, og derfor også passet super godt til Sonics sjove stikkende hår. Jeg synes personligt, at det er en vild fact, og ikke noget, jeg havde forventet, fordi man som regel ikke tænker, at gaming kommer med ind i den virkelige verden. Jeg tror ikke, der findes en eneste person på den her jord, der ikke kender Super Mario. Det er en af de helt klassiske spil, og det er også et spil, jeg har spillet rigtig meget på min helt gamle Nintendo'er også. Super Mario Bros. Var også en af de første spil, der blev lavet om til en film. Men vidste I, at dengang spillet skulle laves om til en film, der kom der en skuespiller ind ved navn Tom Hanks, som prøvede at få rollen som Super Mario. Men dengang, der valgte Nintendo simpelthen at afvise ham, da de mente, han ikke var kendt nok til at kunne spille så stor en rolle i så stor et film. Den havde jeg godt nok ikke regnet med, fordi i dag, der kender vi altså Tom Hanks som en af de største skuespillere i verden. Han spiller endda hovedrollen i den velkendte film Forrest Gump og Cast Away og mange andre film. Udover det, så lægger han altså også stemme til Woody i den engelske udgave af Toy Story. Det er ret vildt at tænke på, at Nintendo dengang afviser ham, og i dag, der er han altså en af de største skuespillere. Så man må jo sige, at selvom han ikke fik rollen i Super Mario, så har han egentlig klaret det ret godt. I år 2005 udgav Blizzard spillet Diablo. Det er et meget, meget kendt spil, og
der efterfølgende også kommet Diablo 2 og 3. Genren for dette spil er action og det, man kalder hack and slash. Jeg har aldrig nogensinde hørt om genren hack and slash, men det betyder, at der i spillet er fokus på at kæmpe, og at der bliver uddelt XP for både at dræbe monster og finde skatte. Udover det, så skal man også klare en masse quest i spillet. Men en sjov lille detalje i det her spil er nemlig, når du kommer til the final level i spillet, hvor du skal møde bossen, som i dette tilfælde er Diablo, så vælger han at sige en masse mærkelige ting på et mærkeligt ukendt sprog. Jeg tror, vi alle sammen kender til, når det er, at vi skal møde the final boss, at der altid bliver sagt en masse mærkelige ting, og man undrer sig måske altid over, hvad der egentlig bliver sagt. Men i dette tilfælde, der ved man faktisk, hvad det er, Diablo siger. Hvis du spiller sproget baglæns, så siger monstret faktisk, som oversat fra engelsk til dansk, spis dine grøntsager og børst tænder efter hvert måltid. Hvad sker der lige for det? Og hvorfor har Blizzard valgt at tage det med ind i spillet? Jeg synes, det er ret vildt, at der er faktisk nogen, der har regnet det ud og valgt at fortælle alle os andre gamere, hvad det er, monstret egentlig siger. Så alle jer derude, husk nu at spise jeres grøntsager og børste tænder efter hver måltid. Vi har måske alle set Angelina Jolie spilkarakter Lara Croft i filmserien Tomb Raider. Filmen er baseret på spillet Tomb Raider, som omhandler en arkeolog på jagt efter skatte. Jeg tror, vi alle kender filmen Tomb Raider og selve spillet. Og vi har måske alle sammen også savlet lidt over Angelina Jolie spil Lara Croft i filmene. Jeg har i hvert fald. Designeren Tom Gord havde dog i starten en helt anden idé til spillet, da han først og fremmest ville lave et spil om en mandlig arkeolog, som var på udkig efter skatte i de egyptiske pyramider. Dog blev ideen med den mandlige karakter hurtigt afvist, da det mindede alt for meget om filmserien Indiana Jones. Derfor blev karakteren hurtigt ændret til en sydamerikansk kvinde ved navn Lara Croft. Ja, I hørte rigtigt. Lara Croft. Spilfirmaet Core Design var dog ikke lige helt fan af det efternavn, og de søgte derfor et mere britisk efternavn. Ligesom vi i Danmark også har mange kendte danske efternavne, som Larsen eller Jensen eller Petersen, så har de også det over i England. Og derfor måtte medarbejderne fra Core Design læse en masse telefonbøger igennem, indtil de fandt et mere britisk venligt navn, som endte ud i at være Croft. Jeg er egentlig ret glad for, at Core Designs afviste ideen med en mandlig arkeolog og valgte at gå med en kvindelig karakter, sådan så vi også kan få nogle ret vilde film. Vi skal tilbage til 1996, som på mange måder var et spændende år. Det var året, hvor Bill Clinton endnu engang blev præsident, og hvor Spice Girls kom på hitlisterne med sangen Wannabe. Men det var også året, hvor den velkendte serie Pokémon kom ud. En af mine favoritserier i hvert fald. Mange af os forelskede i Pokémon-verdenen og ideen om at kunne fange vilde dyr, som har forskellige egenskaber. Mange af de Pokémon, som er blevet skabt, er inspireret fra rigtige dyr. En af de Pokémon'er er Pokémon Farfetch. Den er nemlig kommet til livs med hjælp fra et rigtigt dyr, nemlig en and. Men der er mere til det. Pokémon er nemlig unik, fordi den går rundt med en paw. Det virker måske lidt mærkeligt, og jeg må også indrømme, første gang jeg så Farfetch i Pokémon, der undrede jeg mig lidt over, hvorfor er den rendt rundt med en paw i hånden. Men der er et gammelt japansk talemåde, som siger, at en and kommer gående med en paw. Noget af den stil i hvert fald. Det betyder et godt sammentræf, da en and med en paw er et populært måltid i Japan. Det var derfor meningen, at en Farfetch i starten skulle være en måltid i serien Pokémon, men det blev senere hen droppet. Når man i dag omtaler Pokémon Farfetch, så siger man også, at den har en stav eller en pind i hånden frem for en paw. Jeg tror ærligt, at jeg ikke er den eneste, der har undret sig lidt over, hvorfor at der er en Pokémon, der render rundt med en paw i hånden. Men igen, der er ret mange mærkelige Pokémon'er i serien, men det er måske også derfor, vi elsker serien så meget. Den sidste fact, jeg har til jer i dag, er en, jeg har valgt specifikt for at hylde Danmark. Danmark er nemlig det land med flest aktive e-sportspillere. Og det er egentlig ret vildt at tænke på i forhold til, at vi er et meget, meget lille land. Men målt på befolkningstal er Danmark det land i verden med flest aktive e-sportsudøvere. Finland, Sverige, Australien og Sydkorea kommer lige i hælene. Vi har 4 danske CSGO-spillere i top 20, målt for 2019. Vi har den kendte danske spiller Noted, som er den bedste Dota-spiller, som også sidste år vandt rigtig, rigtig mange penge. Udover det, så har vi altså også 10 League of Legends-spillere, og vi har 2 i Europa og 8 i North America. Udover det, så er vi altså også det land, hvis e-sportspillere har tjent flest inden for præmiepengene. Det er nemlig blevet målt, at den gennemsnitlige danske e-sportspiller har tjent op til 157.000 danske kroner. Dog ligger Kina altså lige i spidsen for den, men Sydkorea, Sverige og USA er altså også med på denne liste. Og det er altså rigtig, rigtig mange penge, og sindssygt vildt, at vi danskere, vi kan formå at levere så meget. Der er rigtig, rigtig mange gode årsager til, hvorfor Danmark har nogle af de bedste e-sportspillere, men det kommer desværre ikke til at dykke ned i dag.
Tusind tak til alle jer, der har set den her video. Den er meget anderledes end mange af de andre videoer, jeg har lavet, og I må endelig se til, hvis I kunne tænke jer flere sjove gaming facts. Jeg håber også, at I har lært noget nyt ved at se den her video, for jeg har i hvert fald allerede lært noget nyt, bare ved at lave den her video. Så hvis I kunne tænke jer en part 2, så må I endelig skrive ned en kommentar. Tusind tak, fordi I alle sammen så med. Hej hej.